Vi fandt på at komme ind og besøge indskolingens fællessamlinger. Vi var ude og præsentere lidt om Tiki Taka bandet og fortælle lidt om, lære dem en af sangene blandt andet, og ja, være ude og fortælle lidt om, hvad det var, der kom til skolen. For mange år siden begyndte jeg at have kulturcrew på en anden skole, og så kom jeg herud på Skødstrup skole, og de havde ikke noget kulturcrew, og det sagde jeg selvfølgelig, det skal man jo have. Jamen, jeg synes, at eleverne de skal jo være med der, hvor der sker noget, og det sker noget, når vi har skolekoncerter, og der er brug for hjælp. Det vi er, det er et stort fællesskab, der hjælper hinanden hele tiden og sørger for, at andre får en bedre oplevelse med en skolekoncert, både dem, der kommer og skal se det, og bandet. Altså det, der foregår i dag, det er, at vi har haft en skolekoncert. Det har været Tiki Taka Trio. De er kommet her omkring 7:15. Vi har så hjulpet med at stille op, og så har vi så præsenteret dem. Sådan lige forklaret, hvem er de, og hvad er det, der skal foregå i dag. Altså, det er jo super fedt, at det musik, vi har skabt, at det ligesom det både kan bruges til at gå til en koncert med at opleve, men også kan have noget, de samles op før og efter. At det er super fedt og sjovt. Så det er også en del af at drive skole for os, det her med at lave skolekoncerter og få de her fælles oplevelser. Og i bund og grund så er der jo bare ekstremt meget fællesskab i det, i musikken. Og vi har nogle lærere, der er voldsomt engageret i det, og det smitter bare af på alt og alle. Så derfor så er det mega fedt på Skødstrup skole med de her skolekoncerter. Det er det der med at komme og være fuldstændig i øjenhøjde og få det nærvær sammen med børn. Det er derfor, vi spiller musik for børn. Så det giver super god mening, at de også er med til at stille op og pakke ned. Og nogle har måske nogle spørgsmål, og der kommer en og siger, ja, min far spiller også guitar i et band og så videre. Ikke? Alle de ting der, det er jo sådan nogle små lyspunkter, som man samler op. Og det her med, at de faktisk lærer at tage ansvar og være med til at gøre noget godt for skolens fællesskab. De går rundt i klasserne og informerer og fortæller eleverne om, hvad der kommer til at ske. De hjælper med at stille op, de hjælper med at rydde op. Så det her med, at de også lærer at få noget ansvar for fællesskabet på skolen, det er mega fedt. Og når vi så ovenikøbet har nogle lærere, som er villige til at gå ind i det her og være med til at give dem den her mini-uddannelse, som det også er, så tænker jeg bare det med at bakke op. Der er popcorn i min mave. Der er popcorn i min mave. Jeg er popcorn-pæve. Ja, jeg er popcorn-pæve. Popcorn! Tusind tak for i dag.